Er du også træt af din svigermor? Så skulle du måske til at prøve den nye Skyder 7000. Hej, Sukkergris. Svigermor. Du kan bruge den nye Skyder 7000 til mange. Både ræven, hunden, katten, revisoren, læreren, din kone, zebrafingrene, papegøjen. Ja, der er mange ting, du kan bruge den til. Og det er derfor kun et lille bitte nanosekund af alt det, man kan gøre. Hvis du vil have fingrene i den krabat, så gå ind på trætafsvigermor.dk eller ring 0x8. Her er et chip. Der er min rækkepris, hvis du ringer inden for 2 sekunder. Men som sagt, de våben, du har først blive brugt mod dig selv. Hej, svigermor. Sukkergris.